kirken er lige der. Og jeg tror, de bliver skræmt, hvis du går sådan der rundt. Det var så vandet. Skal vi gå hjem igen? It's very close to us. No, the church is right there. We go tomorrow. This one? Yeah, so we can go over there. This church. Okay. Ja, det er sgu da meget godt. Man kan gå hernede, jeg tror, det skal hernede. Det kan bare meget. Det skal jeg dem med på i morgen. Jeg har også lige set, nu har vi set vand, vi kan så få hjem.